Velkommen til Dansk og Litteraturhistorie. Jeg gennemgår i det følgende litteraturen fra 1000 til 1450, også kaldet middelalderen. Jeg kommer ind på historie, på kunst, på litteratur, og så kommer jeg med nogle uddrag fra centrale værker. I oldtiden står Danmark og Norden uden for Europa. Men i middelalderen kommer vi ind i Europa. Der opstår faktisk en enhedskultur i Europa på grund af sproget latin, som alle kan. På kryds og tværs i alle lande, der taler man, de lærer det i hvert fald, latin. Og også fordi man har kristendom som fælles referenceramme. Så der er en enhedskultur i middelalderen i Europa, som Norden altså også er med i. Man har det såkaldte geocentriske verdensbillede, som er statisk, ubevægeligt, uforanderligt. Det vil sige, at jorden er i centrum, og rundt om den er der månen og solen, og så de fem planeter, og helt udenom fiks stjernerne. Det hele er ubevægeligt, uforanderligt, systematiseret og ordentligt. Og Gud og mennesket, og alle har en plads i det her statiske billede og i det her hierarki, det her ordnede billede, som findes i middelalderen. Stormændenes tid er forbi. Det her det er kongernes tid, eller rettere kongerne sammen med kirkens tid, fordi konge og kirke udgør nemlig en enhed og en magt i middelalderen. I Danmark der er der vidnesbyrd om det her samarbejde mellem konge og kirke i de mange, mange kirker, stenkirker, som bliver opført rundt omkring i landet i 1100- og 1200-tallet. Her har vi et såkaldt kalkmaleri fra en af kirkerne, hvor man lys levende kan se, hvordan middelaldermennesket forestiller sig helvede. I kan se, der er et par djævle rundt omkring. Der er et stort monster med nogle flammer udefra, hvor alle de fortabte, som skal i helvede, kommer hen. Her har vi en djævel, der kører afsted med en nøgen kvinde. Og her har vi en engel, der synger og har basun. Og herover også en masse, som altså er nogle af de frelste. Mens her kan man se, hvor galt det går, hvis ikke at man er en ordentlig kristen. Og det har man så kunne sidde og kigge på, mens man lyttede til gudstjenesten, som var på latin. Ikke på folkesproget, men på latin, som menigmand ikke har kunne forstå. Men altså et eksempel på middelalderkunst fra en dansk kirke. Skolevæsen, der hvor man lærte noget, og videnskab, der hvor man udviklede viden, det foregik også i kirkens regi, nemlig i de såkaldte klostre. Her kunne munke og nonner leve tilbagetrukket et ideelt liv, bestående af arbejde og bøn, viet til Gud. Her kunne de altså også dyrke videnskaberne og litteraturen. Før bogtrykkerkunsten, der sad man og skrev alt litteratur af i hånden. Altså alle værker skulle skrives af i hånden. Derfor havde de meget, meget stor værdi. Og litteraturen, også den græske og romerske, blev faktisk bevaret her i de her middelalderklostre. Det var også i middelalderen, at de første universiteter blev grundlagt, og de allerførste var i Oxford og Paris og i Bologna. I København får vi vores første universitet i 1479. Middelalderens videnskab byggede på de gamle grækere, på Aristoteles logik, hans syllogismer, og først og fremmest så ønskede man at skærpe argumentationen og begreberne. Det var det, man brugte sit krudt på. Altså ikke så meget empiri og ud at undersøge, men altså logisk tankegang. Altså man blev i teorien sammen med Aristoteles. I tilknytning til domkirken, det vil sige stadigvæk inden for kirken, der kommer så de første gymnasier i form af de her katedralskoler, latin- og katedralskoler, som man stadigvæk kan høre i nogle af navnene på danske gymnasier. Det er altså noget, som skabes i middelalderen, og det er inden for kirkens ramme. Her har vi en smuk illustration fra Hamburgerbibelen, hvor I igen kan se, her har en munk altså siddet og skrevet det hele af, og så fint illustreret det. De fleste ting. Ja, Nikolaj. Det kunne man faktisk godt. Der var tre hovedfag. Enten så læste man teologi, eller så læste man jura, eller så læste man medicin. Så ja. Det meste blev skrevet på latin. Det var sagn, legender, helgenlegender, bønnebøger, Mariaviser. Noget af det blev oversat til dansk. Kun få ting blev faktisk skrevet på folkesproget dansk i middelalderen. Vi har faktisk nogle lovdokumenter, så har vi en samling af ordsprog, og så har vi selvfølgelig folkeviserne, som først er mundtligt overleveret, og siden bliver skrevet nedskrevet på dansk. Vigtigst for perioden, så har vi Saxos Danmarks historie, Gesta Danorum, som handler om danernes bedrifter.
den er skrevet i 1100-tallet, fordi i midten af 1100-tallet, der var det noget rod i Danmark. Vi havde borgerkrig. Svend, Knud og Valdemar var nogle af de kongsemner, som for eksempel sloges om tronen. Det ender med, at Valdemar den Store går af med sejren. Men han skal også kunne legitimere og kunne holde fast på den her magt, han nu har over Danmark som en konge. Til hjælp har han biskop Absalon, som beder Saxo om at skrive en passende Danmarks historie. Danmark har brug for en Danmarks historie. Og det har vi dels fordi Valdemar den Store og biskop Absalon gerne vil have legitimeret deres magt. Men også fordi Danmark har brug for at understrege sin suverænitet. Vi er et rigtigt land. Vi har en gammel og en lang historie. Og kirken, den danske kirke, skal ikke underlægges andre lande. Vi er suveræne. Vi er et rigtigt land, en rigtig nation. Det er nogle af de formål, der er med Saxos Danmarks historie. Danmarks historien begynder helt tilbage i savntiden med ham her savnkongen Dan, og så helt op til Knud den 6. undertvingelse af vinteren i 1185. Den er inddelt i 16 bøger. Langt de fleste handler om savntiden. Den er skrevet på latin og på det versmål, som hedder et hexameter, som er et særligt versmål, som Saxo kendte, fordi han kendte til den romerske litteratur, og blandt andet fra Æneiden, som er skrevet af Vergil, en romer. Men han var også, og ikke mindst, inspireret af den trend, der var i Europa på det her tidspunkt, hvor man gerne ville nedskrive sagn om nationale helte. Det ser man for eksempel i de fortællinger om for eksempel kong Arthur, som også er fra tiden. Så det er altså den trend, der har været, som Saxo også lægger sig op af. Værket er ikke historisk korrekt. De har ikke samme historiesyn dengang i middelalderen, som vi har i dag. Det handler ikke om objektiv facts eller om årsagsforklaringer. Det er en opbyggelig historie. En opbyggelig historie, som gerne vil inspirere nutiden samtiden ud fra fortidens helte. Saxo er sådan set kristen, og det er biskop Absalon selvfølgelig også. Men det er faktisk ikke et specielt kristent værk. Det er mest af alt sådan vikingetidens æres- og mandsidealer, som afspejles i værket. Her har vi et lille uddrag fra Saxos Danmarks krønike. Kongen, det er altså Valdemar den Store, han var ikke mindre opsat på at gøre det af med den afgudsdyrkelse, der herskede i byen Arkona, end på at ødelægge deres forsvarsværker. Vi kommer altså ind her, hvor Valdemar den Store og Absalon, I kan se dem her, Absalon og Valdemar den Store, er taget ned til Rügen, der ligger i Tyskland, og er ved at underlægge sig dets beboere, fordi de har en afgudstyrkelse. I kan se afguden, der ligger her, altså en ikke-kristen gud, en hedens gud. Og der står, ifølge altså Saxo, at Valdemar den Store, han var nok opsat på at ødelægge de her forsvarsværker, indtage i Rügen, men han var lige så opsat på, ikke, at komme det her afgudstyrkelse, den her hedenske tradition til livs. Han mente nemlig, Valdemar den Store, at når han først fik bugt med Arkona, så ville han med det samme få al afguderiet på hele Rügen udryddet. Han tænkte, at så længe gudebilledet var til, så ville det være lettere at indtage byen, end at få bugt med afgudstyrkelsen. For hurtigt at føre belejringen til ende, så lod han alle soldaterne med stort besvær hente tømmer fra de nærliggende skove til at lave belejringsmaskiner af. Så det her uddrag er altså fra den sidste del af Danmarks krøniken af Saxos værk, hvor vi hører om, hvor fantastisk Valdemar den Store er, og hvordan han går frem først og fremmest i Guds tjeneste. Altså, ikke? Så når han underlægger sig det her rige, så er det altså ikke, fordi han vil have magt at vælge, men det er for Guds skyld, det er det, som legitimerer det. Og det er altså den sidste del af Saxos Danmarks krønike, mens den første del er som sagt noget, der foregår i savntiden, hvor vi blandt andet hører om ham her Hamlet, eller Amlet, som vi også kender fra Shakespeare. Så det er et eksempel på Saxos Danmarks krønike. På dansk, på folkesproget, bliver der som sagt også skrevet noget. I middelalderen ikke meget, men noget. Blandt andet så bliver jyske lov, skånske lov og sjællandske lov endelig nedskrevet. Indtil da har det været mundtligt overleveret. Forestil dig det, ikke? At man kommer ind i retten, og så er der bare en, der mundtligt reciterer en lov. Sådan har det været. Men her så skriver man dem altså ned. Og først ser det sådan her ud. Med lov skal land bygges. Men ville hver mand nøjes med sit eget og lade andre mænd nyde den samme, da
behøvede man ikke lov, står der oversat til nudansk. Loven skal være ærlig og retfærdig, rimelig efter landets sædvane, passende og nyttig og tydelig, så alle kan vide og forstå, hvad loven siger. Loven skal ikke gøres eller skrives til nogen mands særlige fordel, men efter alle deres tag, som bor i landet. Heller ikke skal nogen mand dømme mod den lov, som kongen giver og landet vedtager, men efter den lov skal landet dømmes og styres. Den lov, som kongen giver og landet vedtager, den kan han heller ikke ændre eller ophæve uden landets vilje, medmindre han åbenbart handler mod Gud. Meget interessant værk. Det er altså den første lovværk i Danmark, ikke? Og det siger, at loven skal være ærlig og retfærdig over for alle. Ingen må have særlige fordele af det. Og kongen må ikke bare tilsidesætte det, som er blevet vedtaget, fordi så forbryder han sig mod Gud, som altså også er med i loven til at begynde med i Danmark. De fleste værker er skrevet på latin, også dem, der faktisk er skrevet af danskere. Ham her, Anders Sunesen, han er for eksempel biskop efter Absalon, og han skriver Hexaemeron. Det er faktisk en genre, som er et skabelsesdigt, som handler om, hvordan Gud skaber verden over 6 dage. I det her uddrag, der skal I prøve at lægge mærke til, at det vi ser for første gang, altså at en dansker producerer, det er nogle meget rige billeder. Altså væk af det her nøgterne sprog, den her knappe stil, og her kommer der altså en billedrigdom ind i sproget, som vi ikke har set før i litteraturen. Frygt trækker kærlighed med som et sting, lægger tråd i en klædning. Tråden forbliver, men nålen går ud af det hul, som er stukket. Tråden i hullet får plads, og hvor frygt på en lignende måde prikker et mønster til kærlighedstråd, før en selv forsvinder. Jeg skal lige læse det et par gange for at blive helt klar på, hvad det siger. Men det siger sådan set, at der er et billede på, hvordan kærlighed kommer efter frygt. Altså når frygten er den, som baner vejen for kærligheden. Ligesom en nål, altså stikker hul, og så kommer tråden efter den. Så det er et billede, en billedrigdom, vi ser i dansk litteratur, som vi ikke har set før. Så er vi meget mere nede på jorden, når vi er sammen med Peder Laale, som skriver på dansk, oversætter nogle latinske ordsprog, men også skriver nogle danske ned. Og nogle af dem siger vi faktisk stadigvæk i dag. Man kan ikke både blæse og have mel i munden, for eksempel. Den er altså fra 1350 og gælder stadigvæk. Så sådan nogle ordsprog er altså sådan noget universelt almen menneskeligt. Nød lærer nøgen kvinde at spinde. Alle vil længe leve og ingen gammelhede. Øl gør store ord, for eksempel. Mens det her er udtryk for, hvad skal vi sige, enhedskulturen. Dansk, men det kunne være skrevet andre steder, så er det her dansk-nordisk. Og skrevet på folkesproget. Middelalderen er allermest kendt for, at det er her, at folkeviserne bliver nedskrevet. Ikke her, de bliver digtet nødvendigvis. Man mener, de stammer helt tilbage i de tidligste, måske fra 800-tallet, 900-tallet. Men her, de bliver nedskrevet. De kommer faktisk oprindeligt fra den franske adel, og det er den danske adel, der optager dem. Det er faktisk danseviser, altså ballader. I slutningen af 1400-tallet, altså i slutningen af middelalderen, der begynder man at skrive dem ned. Først er det adelens kvinder, som har sådan nogle små skrivehæfter, hvor de skriver de her folkeviser ned. Og sidenhen så er der sådan nogle folkemindesamlere, kalder man dem, som for eksempel Wedel og Peder Syv. Og så er der også Grundtvig, som et eksempel på en folkemindesamler. Han samler folkeviser sammen helt op i 1800-tallet. På det tidspunkt, i slutningen af 1800-tallet, hvor det er altså Grundtvig, der samler ind, der er det ikke længere adelen, der bruger folkeviserne. Der er de sunket ned, så at sige, til bondebefolkningen, og så får de så navnet folkeviser, som faktisk er misvisende, fordi det er faktisk adelen, som oprindeligt tager dem til sig, de her danseviser. Der findes 4 typer af folkeviser. Kæmpeviser, det er om helte og guder, de er ofte sådan lidt komiske. Trylleviser, som er sådan mere overnaturlig karakter. Historiske viser, for eksempel om mordet på Erik Glipping. Og ridderviser, det kan være sådan en som Ebbe Skammelsen, som handler om adelens liv. Nikolaj? Nå, det var bare til slejen, hedder han ikke Glipping. Er det med G? Du kan både se hans navn stadig med G og med K. Og hvad hedder det? Glipping er sådan set mere korrekt i forhold til, hvor han har fået sit navn fra. Fordi han har det faktisk fra, at han klipper mønterne. Det vil sige, at han gør deres værdi ringere. Men han staves altså også med G. Typisk så læser man i gymnasiet Ebbe Skammelsen, som er en riddervise. Og man kunne også godt læse noget om Erik Glipping.
som er en historisk vise. Endelig så har han nok også stødt på trylleviser, det er sådan noget som Agnete og Havmanden for eksempel, ikke, hvor der pludselig optræder elver og havmænd og ja, andet sådan mystisk folk. Der er nogle stiltræk, nogle sproglige træk, som er typiske for folkeviserne. Det er for eksempel det, som man kalder syrebadsteknikken. Man forestiller sig simpelthen, at man lægger sproget ned i et syrebad, og alt overflødet ligesom bare bliver syret væk. Det vil sige, at kun det typiske står tilbage. For eksempel så er det bare kongen, dronning og ridder, og ikke nødvendigvis en speciel konge, dronning eller ridder. Selvfølgelig, hvis vi har med de historiske viser at gøre, men ellers ikke. Så er det den her adfærdsbeskrivende stil, som vi også kender fra sagalitteraturen. Ikke? Altså, vi får ikke beskrevet hjertesmerte, hvordan de har det indeni, men hvad de gør, hvordan de handler. Så er der nogle formler, nogle faste vendinger. Det er fordi, det er mundtligt overleveret, så kan man nemmere huske, når man har nogle faste vendinger. Årle morgen, den ganger grå osv. Alle dage vil jeg elske eder, siger den ene mand efter den anden i folkeviserne til en kvinde. Gentagelser er der rigtig meget af, og det er hver gang noget bliver rigtig spændende. For eksempel den gang, da German Glædens ven, han kommer til verden. Dronningen, hun ganger i høje loft. Hun fødte en søn så væn. Født bliver han en gang til, han lige blev født. Nu bliver han lige født en gang til, blev han om aftenen, og kristen de han om nat. Så skynder de at døbe sig og døbe ham. Ikke? Så hver gang noget er sådan spændende, så er der en gentagelse i en folkevise. Det var den nordiske litteratur, den danske litteratur, men i Europa, der er der en litteratur, som er endnu større. Der er for eksempel Dante, som skriver Den guddommelige komedie i 1321. Det er ikke nogen komedie faktisk, men den kaldes en komedie, fordi den simpelthen er skrevet på folkesproget, i det her tilfælde så italiensk. Og værket skildrer den her hierarkiske, statiske middelalderverdensbillede, som jeg omtalte tidligere. Dante han vandrer nemlig fra helvede og til himlen, og der kan man så se de forskellige lag. Der er også Thomas Aquinas på det her tidspunkt, som adskiller tro og viden, og begynder at snakke om, at mennesket med sin fornuft kan få indsigt i naturen, men for at forstå det virkelig vigtige, så skal man bruge sin tro, altså for at forstå Gud. Her har vi en illustration af Dante, som jeg omtalte før, der står med sin guddommelige komedie i hånden. Og bagved kan I se, her er der en masse fortabte sjæle. I kan se, de på vej ned i helvede. Det er gået dem rigtig ilde. Herover er der nogen, som har noget, de lige i renseriet her i skærsilen, som en synd, de lige skal have renset bort. Og så kan de ellers komme op her til fikstjernerne og komme op til himlen til sidst. Et statisk fast billede i middelalderen, og den vigtigste litteratur for middelalderen, det er Saxos, Danmarks Krønike, og så er det folkeviserne. Og det var filmen om middelalderen.